band kan være et spild af talent, altså. Bogen blev egentlig til, fordi jeg selv vil vide de her ting på en eller anden måde. Jeg skal finde en ny vej ligesom at være mig på, og være fotograf og fortælle historier på, for det er det eneste, jeg brænder for, det er at fortælle historier. Jeg har taget billeder af mange forskellige talentfulde mennesker gennem min karriere, og vil egentlig gerne en anden vej. Jeg var selv kørt sur i at tage billeder af Gud og hver mand inden for musik eller film, eller så var jeg sådan træt, du ved, jeg tænkte, jeg har brug for noget andet, jeg har brug for et projekt, som jeg kan kalde mit eget, og som er for mig selv. Og på det tidspunkt, der var det mest nærliggende for mig, det var at tage billeder af, ligesom, af det, jeg vidste noget om. Altså, jeg vidste noget om kendte, så jeg vidste noget om talentfulde mennesker. Man har aldrig sådan set det gjort på den her måde, hvor man kommer under huden på folk. Så mest af alt var det egentlig for mig selv, altså vide, hvorfor det var kommet der. Så den historie kunne jeg godt tænke mig at lave. Det her billede er for mig et af de bedste, fordi at der var så mange ting, der skulle op i en højere enhed med at få det til at ske. Jeg elsker historien bag det. Ikke? Det er en ting, altså fordi den er meget svulstig, som man siger. En bar, der hedder Gold Bar i New York, og man må ikke filme derinde, man må ikke engang have sin kameratelefon med, den skal være slukket. Og jeg vidste bare, at jeg ville tage det der billede. Jeg kunne ikke få en aftale i hus, inden jeg tog derover, så jeg tog bare derover. Så en af mine venner var DJ, han begyndte så, mens jeg var derovre, så havde han fået sit første job på ligesom at skulle spille inde på Gold Bar. Så han var blevet rigtig gode venner med rengøringsdrengene inde på baren, sådan nogle mexikanere. Så han ringede til dem og spurgte, kan I ikke lige åbne døren, så bare lige lade ham komme ind i 10 minutter. Og det gjorde de. Og så havde jeg 10 minutter til at fjerne alle møbler og til alt. Og der plejer at være sådan nogle små borde og stole her. Og sådan nogle tunge guldmessing eller sådan, du ved, så jeg skulle bare fjerne det hele og rykke det ned i bagenden, du ved. Jeg skulle nå at stille det på plads igen og tage billedet af lokalet, ikke? Fordi alle billederne i bogen er jo bygget op på altså bedste collagevis, ikke? Og så da jeg fået taget billedet hjem og taget Thomas Bo Larsen herinde i studiet, bare på en hvid baggrund, men hvor jeg bruger 3.500 kroner på at bygge et bjerg af chokoladeguldmønter, ikke? Hvor jeg stillede sådan en stol der i midten af det hele, så han havde noget at sidde på, ikke? Så det med at få det der til billede gå op i en højere enhed, det var meget specielt for mig. Altså jeg vil høre der, hvor det gjorde ondt, der, hvor det var svært, der, hvor det var sjovt, og der, hvor tilfældighederne ligesom var. Og hvor man i sådan en eller anden surrealistisk verden sagde, hvis du gjorde det, hvis du havde rullet med den følelse eller det her, så havde dit liv set sådan her ud. Eller hvis du havde fået styr på de problemer dengang, hvordan ville dit liv så se ud? Det at lave den her bog, at lave den, processen i det hele at være, altså hvor alle andre, og sådan er det jo alle processer, der er ikke nogen, der tror på en. De siger, ja, det skal nok gå, det er fint, men lav nu noget, hvor du tjener nogle penge. Fordi der har været en stor udgift for mig at lave det her, og jeg har bare lukket øjnene og bare lavet det, og så lykkedes det, og det var fantastisk. Så det har lært mig at holde fast i, hvad jeg tror på. 100%. Altså ligegyldigt hvad folk siger, og om det er den dummeste idé i hele verden, om det har været det hårdeste proces i hele mit liv, og har drænet mig for alle de penge, jeg havde optjent, så var det rigtigt.